i morgen kl. 11 på gensyn. Man kan næsten lege hvad som helst. Et firma i Rønnede opfylder drengedrømme med flere 100 kilometer i timen. Der kan man lege fuldblods racermotorcykler. Så skal han sæbe, han har gas nu. Hvis man virkelig skal prøve cyklen af, foregår det på racermotorcykel. Firmaet Leg en Racer i Rønnede tilbyder firmaer og enkeltpersoner kursus på fuldblods racermotorcykler. Det er en Yamaha, en R1'er. Den har lige omkring 155 heste, så spacerer den lige omkring 300. Eneste forudsætning er et knallertkørekort. Men de skal kunne betjene cyklen. Idémanden hedder Martin Kenvig Jørgensen. Jeg synes, det er hammerende sjovt, og det er skægt. Og så tænker jeg, der må der være en mulighed for, at vi kan få andre med på den her galej her. Og der er kunder til galejen. Men jeg har en sommerfugl i maven. Er det rigtig klog, mand? Når vi sidder på cyklen med fødderne, Vi er med på et kursus på Sturup Raceway i Sverige. så sidder I sådan her, ligesom Anders Sand. I tror, den vælter. Dagen starter med teori og amatørracerens mantra. Drej. Udenfor holder 6 fuldblodsracere med opvarmet dæk. Deltagerne bliver delt op efter kvalifikationer, og så er det tid til første heat. Første 180 graders sving køres nærmest i snegletempo. De tror, cyklen den vælter. Gør den ikke. Den kan ikke vælte. Hvis de gør, som vi siger, så kan den ikke vælte. Efter 20 minutters svingteknik Det var fedt. følger en tur på den teoretiske pinebænk. I sidder som sæt kartofler på de cykler der. Christian synes, det går for langsomt og beder om at komme op på et hurtigere hold. Har vi prøvet en enkelt tur, så det er på 6 Du kører minutter, springe tilbage. Henning, ja. Det er første gang på banen, og du skifter til et andet hold nu. Ja. Hvordan tror du, det går? Jamen, jeg har lidt våde bukser allerede. Racerformen bliver poleret i alt 7 gange 20 minutter. Og så er der heller ikke mange kræfter tilbage. Ja, nu er man træt. Du må godt mærke det i ben og arme og ryster helt med hænderne. Hvordan var det? Det var eddermame vildt. Jeg er rigtig klog, mand. Er det rigtigt hold, du kom på nu? Ja, jamen, nu er jeg i hvert fald bange hele tiden. Så fik jeg ikke flyttet det. Kunderne kan nu tage en fyldt pose racerteknik med sig hjem til Danmark. Det aller værste for kunden, det er deres kommentar, det er, Det er godt, du kan prøve det igen. Helt sikkert. det er vanedannende. Vi ræser videre med en nyhedsoversigt.